1, 2, testing. Er vi på? Jamen, så er tiden ved at være inde til at byde velkommen til Tårnby Stadion her på en onsdag den 7.5.2014. Klokken er snart 19.00. Kampen mellem AB Tårnby og FC Øresund i Danmarksserien. En spændende kamp, ikke mindst set med FC Øresunds øjne. Har hårdt behov for at få en sejr i dagens kamp, så vi lige kan få lidt at arbejde videre på til vores næste hjemmebanekamp, som jo som sagt er om 3 dage igen, lørdag imod Frederikssund. Og det vil jo så indebære muligt 2 sejre, som igen vil medføre, at vi kan komme op over stregen. Og det vil i allerhøjeste grad give ro på hele vores trup og komme lidt væk fra den ubehagelige placering, som vi har på nuværende tidspunkt. Vi lægger ud med FC Øresund. FC Øresund stiller op med Haberrecht på kassen, og vi tager den her i den rækkefølge, jeg har. Samu, nummer 14. Oddsen, nummer 3. Adrian Butters, nummer 2. Patrick Nielsen, nummer 14. Ibrahim Alfanur, nummer 5. Christian Lassen, nummer 10. 6. Ralle, nummer 11, Christian Brandt, og velkommen tilbage til Christian. Nummer 9, Daniel P. Og nummer 7, Louis Weiss. På bænken, der har vi Joachim Møller, nummer 8. Nikolaj Rode, nummer 13. Og Nikolaj Grimstrup, nummer 12. Og Øresunds træner er Søren Sørensen. Og udeblevet, ja, det er jo så Thomas Henriksen, men det må han rette op på senere. Så har vi holdopstillingen for Tårnby. Nummer 21, Tony Bogaard. Nummer 2, Nizar. Nummer 3, John Gadella. Nummer 4, Paul Simon Rasmussen. Nummer 5, Kasper Jensen. Nummer 7, Martin Sibrandsen. Nummer 9, Henrik Radkær. Nummer 10, Søren Weibel. Nummer 11, Mikkel Tribler. Nummer 12, Benjamin Varlo. Nummer 14, Dennis Nordenbøl. På bænken har de nummer 6, Oliver Bartels. Nummer 8, Niklas Ellis. Og nummer 15, Morten Asmussen. Trænerstaben består af træner Frank Sørensen, assistenttræner Kasper Melsted og holdleder Michael Fischer. Men som sagt, vigtig kamp for Øresund. Vi glæder os. Vejret er blevet ganske udmærket. Regnet det meste af dagen. Så banen er der vandet. Kampen er startet. Lad os så se, hvad drengene har at byde på. Lidt
panikspark fra Torby. Så spiller de så til gengæld fint ud af problemerne. Og oddsen bliver sat. Og den velkendte stemme fra H. Dejligt at høre, at han er tændt. Godt udkast til Louis. Louis spiller ind på midten til Ralle. Ralle laver en vending. Og Ralle, han kommer fint igennem. Gode takter er vigtigt, at Ralle kommer godt fra start. Louis følger op. Og Lassen, hvad sker der her? De følger godt på Øresund. Ah, så blev den desværre clearet, men den bliver fuldt op af... Hvad for noget? Indkast til Øresund. Godt pres af FC Øresund. I tiden 1 minut og 40 sekunder spillet. Dejligt at se. Godt arbejde af Brandt. Brandt spiller videre ud til Lassen. Lassen prøver så at finde Samu. Og Samu prøver at finde Louis, men det går ikke helt efter vognen. Men godt at se, vi holder tempo og pres. Dejligt. Godt fulgt op igen af Øresund. Brandt han jagter. Og det var ikke helt skidt det der. Så kommer Brandt fri. Spiller Louis. Louis får ikke trykket ordentligt af, men det er altså godt arbejde. Fighter-videoen, som skaffer os bolden igen. Ikke så skidt den der. Det er godt at se, at Øresund de stresser dem så fint fra starten af. Det giver altså ikke Torbenby særlig mange sekunder at tænke over, hvor bolden skal hen af. Bare de kan bibevare det her. Indkast Torbenby. Så bliver den clearet i første omgang. Han kommer hurtigt tilbage igen. Adrian får clearet med hovedstød. Ja, den bliver ikke hættet godt nok væk. Heldigvis bliver den clearet i første omgang. Det er godt det der. Så er der noget at arbejde på. Kom så. Kom nu, Lassen. Yes! Godt at se, ellers. Dejligt! Godt arbejde, Øresund.
Godt, Otzen. Lewis. Kom nu, følger med, drenge. Det går altså for langsomt, det der. Det må simpelthen ikke ske. Godt clearet. Skal vi ikke begynde at give den for meget snor? Godt jagtet, P. Dejligt at se. Og heldigvis kommer Ibrahim, men han falder. Og den bliver så clearet af... Jeg kan ikke engang se, hvem det var, der klirrede. Hul ligger ud til Samu. Samu tilbage til Ibrahim. Halvskidt aflevering fra Daniel P., som gør, at Lewis ikke kommer helt hen til den, og dermed bliver nødt til at lave et lille frispark. Tiden siger 7 minutter og 50 sekunder. Og fornuftig start af Øresund, ingen tvivl om det, men nu skal vi altså lige holde fast. Det har vi prøvet før, det her. Oha, og heldigvis. Sikkert indgreb af H. Til gengæld så ikke så godt udsparker H. Skal vi lige bibeholde det gode pres. Torben, vi prøver at bygge noget op. Heldigvis er noget der ud i sandet. Og så er det Øresund, der sætter spillet i gang igen. Vi er Adrian. Adrian spiller Brandt. Brandt spiller baglængs til Ibrahim. Ibrahim videre over til Otzen. Otzen tilbage til H. Vi tager den i en gang forfra. H sparker langt. Men igen er der altså ikke nogen modtager. Men nu får Peten altså tilfældigvis. Og Daniel P. han trykker. Det er okay. Det er fint nok. Indkast Tornby. Og der er dybt målspark til H. Lassen prøver at komme op. Der bliver fløjtet for frispark. Begået af Lassen. Hurtigt taget af Tornby.
Lassen lige ved at fejle eller fange en hurtig bold, der er vinket for offside. Spiller Patrick. Patrick ligger lang bold. Æber desværre ud i ingenting. Men Samu prøver at følge op. Så skub i ryggen. Daniel P., som arbejder fint. I jagten på den pludselige chance. Godt fanget af Louis. Baglængs til Olsen. Olsen lang bold på at finde P. Den kommer for langt. Så er Lassen, der spiller Louis. Så er der frispark, og det er faktisk et rimelig halvfarligt sted, det her. Hvad kan vi få ud af det? Må det ikke det Lassen, der skal trykke af? Lad os se, hvad der kan komme ud af det. Han har vist, at han kan trykke af tidligere. Og det ville da bestemt ikke gøre noget her, at vi i tiden 13 minutter af første halvleg skulle kunne bringe os i front. Lad os håbe. Jeg ved ikke helt, hvad der sker der, men Louis var i hvert fald ikke helt tilfreds. Hverken med at få det ene eller andet ud af det, men sådan er det. Bevare deres intensitet. Øresund. Spiller vi helt frit. Tornby spiller. Heldigvis over mål. Herfra så det godt nok ud, som om den snitter en Øresund spiller. Men der er dømt målspark. Kom nu, Øresund. Vis nu, man gerne vil vinde de der bolde der. Så er der noget at arbejde på for Christian Brandt. Han prøver med en helhjertet indspark, man bliver rettet af ud til hjørne. Og selvfølgelig er det Lassen, som går ud for at sparke hjørnesparket. Kom nu, Øresund. Ah, det kommer desværre ikke over. Lassen fanger den hurtigt op igen. Og får igen lagt den ind til. Uha, der bliver sagt både det ene og det andet, men der er ingen, der fanger den. Louis, der får prikket til bolden. Indkast til Tornby. Ibrahim, fint hovedstød til Louis. Skal vi altså have noget tempo på drengen, kom nu. God vending igen af Lassen. Lassen spiller sidelængs til Patrick. Og Patrick spiller baglængs til Adrian. Adrian kommer med en på et skift til Louis. Og det er faktisk et rigtig, rigtig god aflevering, han laver der.
Samu kommer ikke helt så højt, men Adrian fanger. Og vi er så baglængs til Olsen, og igen helt tilbage til H. Prøver at bygge op forfra. Kom igen, dreng. H prøver at finde Daniel P., som arbejder som den enlige kriger. Knokler, laver et kæmpe løbearbejde. Kombinationsspillet til Tornby går lige stærkt nok, men de prøver. Jeg synes godt, man kan tillade sig at sige her efter små 17 minutter spillet, at FC Øresund under i hvert fald ingen omstændigheder har ligget under for Tornbys højere placering. Lad os nu bare håbe, at det kan holde hele kampen igennem. Jeg synes, det ser positivt ud, og det virker som om, at moralen er høj på holdet. Det er dejligt. Tornby kombinerer sig fint ud af tingene. Louis med lille pruf. Fint nok. Hårdt indspark, som ikke kommer over Otzen. Nyt indkast til Tornby. Og der bliver lavet frispark af Patrick Nielsen, ser det ud til. Ja, der er vinket for offside, heldigvis. Spark og H op til prøver at finde Louis. Ibrahim fanger videre ud til Samu. Samu prøver at fange Louis, men Louis misser den. Samu over den igen. Så er det Adrian, der prøver at clinche. Det er så godt kommet ind af Patrick. Der bliver skubbet i ryggen der, men spillet kører videre. Så der mister Louis den desværre. Og det er stadig gode takter, man er hurtigt på fødderne. Og hurtigt op igen. Ilka Tornby. Og der er målspark.
ikke lige fortæller Ralle, at der er en mand bag ved ham. Så er der noget at arbejde på. Men, den når Daniel ikke. Tårnen vi bygger op. Langt skift til deres højre fløj. Og så kommer der ellers bare et indlæg, men den ryger det heldigvis over mål. Og dermed målspark til Øresund. Vi går da vel halvvejs ind i kampen. AB Tårnby FC Øresund. Stillingen er stadigvæk 0-0. Frispark til Rune Ottsen. Som sagt stadigvæk 0-0. Fornuftigt spil fra begge sider på nuværende tidspunkt. Ikke nogen, der har haft de sådan voldsomt store chancer. Dog synes jeg, at Øresund har vist gode takter. Og det skulle da gerne fortsættes med. Ibrahim, kom. Spiller fint, Sibe. Han var ikke helt tilfreds, Ibrahim. Lassen laver lækkerier. Indkast Øresund. Så er han ikke helt tilfreds. Skal lige op og markere sig lidt. Og Samu med et godt indlæg. Ui, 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 og der er dømt straffe. Klokkeklar straffe, og hvad sker der så her? Det bliver et gult kort til keeper. Den burde måske have været noget anderledes, men lad mig sige det på den måde. Tony Brogaard får her i tiden 23 minutter. Gult kort. Og dømt straffe til FC Øresund. Og må ikke det er Lassen? Ja, det ser sådan ud. Christian Lassen gør sig klar til at sparke. Kom så, Øresund. Kom så. Åh, det er sikkert sparket af Lassen. Højt op i krogen. Dejligt, dejligt, dejligt. Tiden siger 24 minutter spillet. Og FC Øresund har hermed bragt sig foran 1-0. På mål af Christian Lassen imod AB Tårnby. Dejligt. Og egentlig ikke helt ufortjent, hvis der er nogen hold, der skal føre. Men nu skal den bare kunne holdes. Louis står på at lave nogle lækkerier, som ikke lykkedes helt. Han var lige tæt nok på stregen. Skal vi lige bibeholde presset, drengen? God tæmning af Lassen. Lassen har stadig bolden under kontrol. Det er lækkert. Og han finder så Daniel P., som laver lækkerier. Åh, mister den desværre. Ellers godt spil. Godt arbejde, drengen. Thank you.
Det er godt af Adrian. Og så får vi sat brand i gang. Ja, jeg skulle lige til at sige, sådan prøver man så lige at komme 4-5 meter længere fremad, men dommeren er vågen. Det er Ibrahim, FC Øresund, der er i tiden. Knap 27 minutter spillet, trækker det gule kort for en lidt hensynsløs tackling. Jeg ved ikke lige, hvad der sker der. Der slår Ibo sig. Der bliver ikke fløjtet nogen ting overhovedet. Det er godt det der. Kan du tage mig? Den bliver forsøgt fuldt op af Ralle. Olsen får clearet. Kom igen, Samu. Godt arbejde. Ralle med fine ting. Videre til Louis. Louis afleverer til Daniel P., men Daniel P. ryger i offside-fælden. Og det er fint nok. Kom igen, dreng. Otsen øverst. Der var hånd på. Det er også fløjtet. Kom så, Adrian. Sparker langt ud til Louis. Louis baglæns til Samu. Samu finder Ibrahim. Ibrahim finder Louis. Samu igen. Og indkast Øresund. Så må der altså godt arbejde, streng. Sådan, Christian. Det er ellers pænt tænkt. Det er altså godt spillet, det her, drenge. Det er fornuftigt højt niveau. Og det ender med målspark til Tornby. Men igen, godt pres af Øresund. Dejligt at se. Skal vi lige holde tungen lige i munden her. Den klarer selv.
Der er så utroligt, der ikke bliver fløjtet. Jeg er ikke den eneste, men heldigvis er Adrian, han bryder igennem og bliver taklet meget hårdt. Godt at høre, at dommeren dog trods alt har en fløjt i munden. Lassen med indlæg. Så mangler vi desværre vores kanter. Uha, skal vi passe på, drenge, at I ikke falder og slår jer. Oj, sparket lige op i ansigtet på Tårnbys nummer 11. Inka Storsund. Og Louis, han får fjollet bolden væk, desværre. Adrian videre ud til Patrick. Patrick retur til Adrian. Nu kommer der en lang bold, men den bliver alt for hård til, at Brandt har mulighed for at kunne få noget ud af den. Der blev råbt og skrejet lidt, kan man høre, fra Tårnbys spillere med mere. Jeg ved ikke, om det er lidt frustration. Ja, grimt frispark igen, og den koster også en ostemad. Det var Tårnbys nummer, skal vi prøve at se, jeg kan ikke engang se det. Som sagt, John Cadella, nummer 3, trækker kampens tredje gule kort i tiden 34 minutter. Stillingen stadigvæk 1-0 til FC Hørsund. Ja, man bliver næsten altid glad, når man hører AB Tårnbys målmand sige, jeg har, for det kostede sig lige straffe sidste gang. Den her gang var der så mere kontrol over den. Sikkert spiller Lassen. Og H med en lang bold. Okay, der bliver vinket offside på Ralle, som er 5 meter fra bolden. Det er fint nok. Den bliver clearet i første omgang af Samu. God tæmning af Tårnbys nummer 3. Og ud på kanten. Ui! Der er desværre udlignet. Tiden 36 minutter er første halvleg. Bringer AB Tårnby sig op på 1-1. Jeg blev desværre distraheret en lille smule, så jeg så ikke 100% hvad der skete, men jeg vil lade mig sige det på den måde i hvert fald. Det jeg kunne se, der virkede vores forsvar lidt tynde, men den må vi tage på video her senere, før jeg ligesom kan
kom frem til den endelige konklusion. Men faktum er faktum. 1-1. Kom igen, Øresund. Stadig godt at bruge noget mere præcision i Øresunds afleveringer på den lange side. Det er godt arbejde af Lassen, det der. Og han trækker Schulze med, eller hvad hedder det, Christian Brandt med sig. Desværre ved siden af. Abbe Torbys træner, der ikke er helt tilfreds med opspilsfejl. Ja, det kan man godt give ham ret i. Men det skyldes jo selvfølgelig også, at FC Øresund er god til at stresse. Og her snakker vi primært Ralle og Christian Brandt, Daniel P. Og Lassen, som er virkelig gode til at få stresset Abbe Tornby. Rune Ottsen får klæret. Det er Rune Ottsen, der falder og slår sig. Og han tager sig til hovedet. Men Lange Olsen, han er heldigvis klar igen. Der skal være mere til at slå ham ud af kampen. At så skal vi altså lige have ja, det er godt hovedet koldt, var jeg ved at sige. Det gik stærkt, det er Jørgensmark. Så bliver den clearet, og så er det Louis. Men Louis er til gengæld også alene. Så der er Lassen. Lassen prøver at lave en lang en til Daniel P. Kom nu, Daniel, kom nu. Han prøver at finde Lassen. Gode takter igen. Dejligt at se, at der er noget kontra, der også fungerer trods alt. Jeg synes, de arbejder godt, drengene. Den store ro skal de have, og det er altså på hele linjen. Patrick råber ud til Brandt. Og så er det Ralle. Han giver sig ikke. Ui, var det godt, Ralle. Det er tæt mig godt arbejdet. Det viser altså noget fanden i voldsket, det her. Det er sat mig godt at se, men jeg tror til gengæld også, at han slog sig lidt. Dejligt at se. Tiden siger godt 41 minutter spillet. Det vil sige 4 minutter plus dommerens tillæg. Da der ikke har været særlig meget spilafbrydelse, så kan der nok ikke være det voldsomt store. Stillingen er som sagt 1-1 herude på Tornby Stadion. Mellem Tornby og FC Øresund. Forsvarer sin bold godt, Lassen. Så går der så stærkt den anden vej, men heldigvis kommer der en 100% kiksede aflevering fra en Abbe Tornby-spiller.
Hov kaster ud til Patrick. Patrick finder Daniel, som glider desværre. Så må du godt jagte noget mere, Daniel. Han prøver også at lave de hærdige løbearbejde. Det er godt at se. Prøver at stresse, men han mangler altså også lige noget opfølging af andre Øresundspillere. Så kommer Lassen og tilbyder sig. Og så bliver den ellers bare clearet. Men Samu, han er højst. Og så er det Rally igen, der jagter. Patrick kommer ikke højst, men Adrian får clearet i første omgang. Samu højst, og så Louis. Og Louis fortsætter Samu med på fløjen. Så skal vi altså have nogen ind i boksen. Kom nu. Lassen finder igen Samu. Er det godt, det ellers. Ej, det er synd. Godt kæmpet igen af Lassen. Og Patrick ryger ind i en tackling. Indkast AB Tornby i tiden. Godt 44 minutter. Og så er det Olsen, der skal have klidret. Det gør han så også i første omgang, men så har vi altså en ordentlig klipper, som prøver at trykke Samu. Der bliver også fløjtet for frispark. Samu sætter hurtigt i gang til Ibo. Ibo videre til Patrick. Tilbage til Ibo. Så er det Ralle, og så kommer der tempo på, det ved vi jo. Ralle prøver at finde Brandt, men Brandt når ikke at få den. Den bliver sparket ud til indkast til Øresund. Så er det Daniel. Med en forkert aflevering. Heldigvis kommer Rale ind og bryder. Øj, der er frispark. Det er godt nok langt udefra, men... Men, det er jo set før. Det er Lassen, der gør sig klar. Spørgsmålet er, om han trykker for kassen, eller om han prøver at tippe den ind. Jeg tror bestemt, han trykker for kassen. Og der bliver hjørnespark, men i samme sekund bliver der fløjtet af her fra første halvleg. Stillingen som sagt 1-1. Kampen mellem Tornby og Øresund, og vi vender straks tilbage.